Hej sammen, jeg må sgu undskylde, jeg ikke har fået lagt nogen video ud. Jeg har bare ikke fået spillet, og så gik min computer lidt rundt, og så fik jeg min ven med ind, og vi spillede, men så gik det normalt rundt, og så laggede det, og så kunne jeg ikke bevæge mig og alt muligt. Så ja, nu prøver jeg sgu igen. Jeg synes ikke, det er så sjovt lige nu. Så havde jeg godt filmet før, det var så et max 10 minutter kunne man filme. Så jeg tænkte, jeg gider ikke til at vente på 7 timer eller sådan noget, for det er jo det er sygt lang tid forleden. Jeg sætter lige på pause de gange, jeg nu kan nå det, som nu, indtil den begynder. Hej alle sammen, så er jeg tilbage igen. Vi er ikke så mange inde, kun 12 inde lige nu. Og det er egentlig bare det eneste. Nu starter banen. Hvor jeg kræfter ikke de timer. Så er vi kun 11 inde. Og det var en fin nok start. Det har også bare været en af de baner, hvor der er mange kister i, fordi det er sådan lidt nederen. Prøv at gå efter ham her. Jeg vil få en med Oscar og Superman og Torbjørn, hvis jeg kan. Have nogle af de næste dage. De har spurgt mig, om de ikke måtte være med. Okay, det må jeg sgu undskylde her, hold det lidt, det må lidt nederen lidt. Sådan selvmord eller sådan noget. Og så får du en eller anden svag at spille mod. Jeg tror sgu bare, jeg tager lige en omgang bueskydning i en anden partyserver for at slutte lidt af. Selvom jeg er den dårlige med i Hunger Games, men så får der lige lidt andet. Og jeg beslutter for også lige sådan her. Sådan noget, hvor det gælder, at vi dropper hinanden for mere. Jeg gør sådan her. Til sådan et boldekast. De fik jeg ham. Fedt, så fik han mig. Jeg ved ikke, om han døde. Jeg tror ikke, det var ham der. Jeg sætter lige pause igen. Indtil nu vælger jeg så, at det kun er ind til bueskyde eller sådan noget snibboldskamp. Hvad der kommer først. Så altså, jeg synes bare lige, vi skal køre det her med. Jeg er klar 2 runder nu. Hvor stole noget. Nu skal jeg måske lade være med at tage med. Eller hvad? Jo. Starter igen lige om lidt på bue. Som I kan se, så nogle gange er det ikke så sjovt, hvis man skal skrive hej til YouTube, så skriver de sådan, go fuck yourself YouTube, og en eller anden skriver sådan, haha, du filmer ikke, skriver jeg ikke gør, og så sådan der. Så spurgte han, hvad hedder du så på YouTube? Nu er der sådan noget bombe noget, jeg synes, det er nede. Der kommer faktisk ikke nogen af de der buske. Nu er en bane, en tornado. Nej, det dør lige om lidt.
der ikke er nogen, der kigger ikke, når man står og stiller sig over et hjørne. Fedt. One on one. Oh, that kill I just ate. Oh yeah. Nå, jeg slutter af på den her måde. Det er en rimelig fed afslutning. Tak for den gang. Hej.